Men du må gerne gå længere væk. Tak. Det er fantastisk vejr. Der er en eller anden... Claus, han skal bare komme til faren lidt med et par latte og nogle kolde kildevand og croissanter lidt ind, så vil jeg være klar. Sådan. Kom ind. Jeg skal slå. Du er ikke færdig med det. Rigtig mor med det der. Sådan. Må du ud nu? Ja, det synes Og så man så lige nu begynder med det der. Så laver vi lige tager du en hundekatten med. Sådan. Nå, jeg henter lige min bikini. Super. Der er jo sådan lige noget køle med noget at drikke. Hvad? Der er jo sådan noget køle med noget. Der står en pose lige ved siden af køleskabet, der er drikkevarer i forvejen. Dygtig. Det er jo koldt. Det er ikke koldt. Det står ved siden af køleskabet. Undskyld mig, hvor fint skal det være til jer, folkens, Det er mand? meget fint. Ja, det her det er Hyacinth-stil. Ja. Må du lige komme ind i klappen. Skide mig, undskyld. Er det koldt nok? Ja, ikke den gule, ikke den blå. Nå, det kan du huske. Ja, det kan Jeg har stillet 3 Red Bull på køl i morges. jeg drak det, da jeg kom hjem. Det smagte altså ikke lige så godt. Manglede der is eller hvad i den? Jeg ved ikke, hvad det smagte. Jeg tror, jeg skal lave eftermiddagskagen lidt hurtigere i dag. Jeg tror, vi bliver tidligere færdige, har jeg sådan på fornemmelse. Ja. Der er ikke så meget gas på ballonen, ikke? Nej, det er nu også mest hundene, jeg tænker på. De er sådan lidt slappe i det, ikke? Jeg begyndte at Nå, tænke det er på ikke dem. førende. Nej, Nej, vi de er giver helt den gas. oppe på beatet. Ja, de er helt oppe Gas! på beatet. Ingen tvivl om det. Det er godt, det ikke regner så, at man bliver hurtigt. Rigtig træt. Så sætter sig ind og sidder ikke. Og mudder og Vi skal have opfundet en eller anden øvelse, hvor at, instruktøren kan træne med 3-4 hunde samtidig, hvor vi andre vi kan sidde inde under halvtaget herinde i vinter. Ikke, Kenneth? Du må gå i tænkeboksen. er det ikke godt at bede ham der med traktoren om at holde en pause? Når bønder kører rundt med den. Ja, de tænker ikke noget. Godt se. Du er lige... Kan vi se, om må kigge til den er færdig? Kan Alf gå ind og hente hund? Ja. Sådan skal det være. Du har fået en champion op i det, kan se. Det gør du bare. Husk det er det høje af dem. Så er rutsjebanen ned. Ja, det er nede på bunden der. Så giver man Kommer lige lidt tættere på bare her. i snoren og hiver den op der. Hørte du Katjas hund? Nej. Han keder af. Ja, der kom lige et stykke. Han gik stå derude. Her kom kunden derude. Luk bare ud. Jeg er blevet trammehund. Jeg er blevet placeret et eller andet sted. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Han har traumer nu. Slip. Jeg er lidt mere usikker i det, når det er sådan, at vi er inde ved imod eller noget, ikke også? Vi kan se det på en skide, hun er lidt mere i, hun er kommet ret hurtigt efter, synes jeg. Du lader hende bare komme tættere på, selvfølgelig ikke så tæt på, at hun kan nå det. Sådan. Har vi lavet en stolpe stå? Slip line i dag, stod jeg for gang. Ja.
Det er fordi, jeg er vant til slippen. Men jeg fik det på video. Ej, hvor Ja, fint. det er sgu nok. Husk på Du det. er dygtig. Det er sådan noget værd pjat med det der videokamera der. Ja. Nej. Ja, Slap lige. det er okay, Nej. når man selv sidder Nej. herude. Ikke okay, når man er på. Nej. Så kan jeg ikke stå i det jyske der. Det må jeg det. Nej. Nej. Og lidt i det, men bare forstår ikke noget. Jeg glæder mig til at se det. Nej. Halse. Det må jo passe de her heste. Polakker starter altid her om morgenen. Så giver de mad. Så giver de mad, og så holder de øje med skoene, og så giver de... Altså, de skal ikke hundemad mere, for jeg har lavet op til mad om aftenen. Så ordner de hundebuer og... Så et mere med, skulle jeg og med. sådan noget. Tager time, ikke? Så altså, om sommeren er der ikke noget med hestene. De er jo... Ude på alle foldene er der lavet vand, som er frostsikret. Ja. Der er ikke, altså, at, jo, hvis det er rigtig, rigtig frostet efter 14 dage, skal de lige ud af fjerning, men ellers så hesten om sommeren passer de jo næsten til. Ja. Så det er bare lige gå rundt en gang om ugen og se om foldene er hele. Så Går det ikke derude? det går jo hele året. Altså, der er jo et stykke underlag i dem der, de går over i det hele derovre. Så får de sprog ud, og så er der lavet sådan, så de kan komme ud. Ja, det ene er, der er ligesom, der er stikket til i midten, så de kan komme ind i den ene side og i den anden side, hvis de ikke kan holde den fast derinde. Og så står de der. Ud. Men altså, det er fuldstændig ligegyldigt, hvor meget frost der er i, og sådan noget der er. De Står aldrig derinde. bare de kan Du er også lidt træt nu. Du er hurtig. Så kører vi ind i en maskine, og så fjerner vi noget halm, og så